TV Fionia vil nu give dig en af vores udvalgte udsendelser her på TV-kanalen. Vi leverer udsendelser til hele Fyn, og vi vil i dag bestræbe os på, at du får dig en rigtig god oplevelse her på TV Fionia. Vi har derfor sat os som mål, at vi gerne vil give dig nogle gode timer med at se vores udsendelser. Så glæder jeg dig nu til denne udsendelse fra TV Fionia. Vi er nu kommet til Middelfart Kommune, ja. Og jeg byder og siger tak til erhvervschefen, Niels Christian Hamlev, yes. For det, vi måtte komme og besøge ja, dig. Selvfølgelig. Du er jo en gavet erhvervschef. Du har jo været her i mange år. Hvor mange år har du været her? Ja, jeg har været her i 17 år efterhånden, ja. Så det er vel det, man kalder gavet, ja. Ja, det er det, og jeg vil sige, det er... at Middelfart er jo erhvervsmæssigt den stærkeste, at vi har på Fyn, tror jeg. Ja, det er vi nok. Det er vi nok. Jeg læste her, ikke? Altså, du har skabt 1117 nye arbejdspladser. Nå, jeg tror ikke, det er mig, der har skabt det. Jeg tror, når vi snakker om, så er det vi her i Middelfart. Ja. Det er altid og så er der, mange. Jo, men det er jo... man trækker på samme hammel, men erhvervschefen er jo en af nøglefigurerne til at så få erhverv til, ja, ikke? Altså simpelthen. Ja, altså, men vi er et team her, og vi arbejder sammen med andre teams, som vi er mange gode kræfter i Middelfart, der arbejder for den her stærke udvikling. Men altså, vi har været begunstiget her igennem de sidste mange år af en rigtig positiv udvikling. Ja. Og det ser ud til, at den fortsætter på trods af coronaen, så det er vi meget glade ved. Ja, man kan se, at når man kører, så er der skyer, der er jo virksomhed op hele vejen derude. Ja. I var ikke ret længe før, I nåede til Norgeby. Nej. Ja, nej, det er rigtig positivt, og det er jo altså, det er jo også et udtryk for, hvor vi ligger hen i landet, det er vi jo klar over. Ja. Utrolig central placering, og utrolig smuk placering. Ja. Så for os, der handler det jo om at så... og udnytte de muligheder, vi har fået. Og det synes vi egentlig, vi har lykkes med igennem de sidste mange år. Ja. Og nu sagde du før, at det var noget, jeg skulle have skabt. Jeg vil understrege, at vi har virkelig mange gode kræfter her. Ja. Det er været lige fra... Nu har vi en medlemsborgeren forening her med små 400 medlemmer, som bakker op om det arbejde, vi laver. Ja. Så er der jo et kanon arbejde, der bliver lavet for kommunen. Og så er der jo også virksomhederne internt imellem, som hjælper hinanden. Nu har vi blandt andet et nyt initiativ om at få et iværksætterhus her i byen, som jeg er en privat mand, som skaffer det. Så altså, det er sagt i de her 17 år. Det har altid været svært at være pessimist i Middelfart, så nu bor jeg i Nyborg, ja. Og jeg har jo altid sagt til vores borgmester, at man skal kigge til Middelfart. Mm. Men det der er i det, det er jo nok trekantområdet, I arbejder sammen med trekantområdet, jo, gør I ikke det? Eller? Jo, vi arbejder også sammen på Fyn, jo, men man kan sige, at trekantområdet er et sammenhængende vækstområde, hvor det er et pendlingsområde. Så arbejdsmarkedsmæssigt hænger vi sammen. Ja. Der er kommunegrænserne jo usynlige. Virksomhederne er ikke ligeglade med kommunegrænser, men arbejdskraften og virksomhederne arbejder jo efter en geografi. Og der er trekantområdet helt naturligt sammenhængende. Ja. Og det er jo altså det er en stor del af forklaringen på den vækst, vi har haft igennem de sidste mange, mange år. Ja. Det er jo gode naboer mod vest, og også gode naboer mod øst, jo, inde i Odense. Og vi ser frem til, at motorvejen den snart er færdig, og vi kan det er jo dejligt i hvert fald, det der er blevet lavet til nu. Ja. Jeg har kigget meget på, det er jo, at jeg har foreslået Nyborg, at de skulle bygge en kulturø, ligesom jeg har gjort her i Nyborg. Ja. Og den tidligere viceborgmester sagde, at Erik Christensen, da han var borgmester, der kiggede de på det, men de havde slet ikke penge at bruge til det. Og så tænkte jeg, nu vil jeg da gå ind og se, hvordan kulturøen er blevet til, ikke? Og det ejerforhold, der er der, det er jo helt specielt jo. Ja. Men det er jo en meget... altså, det er meget, Middelfart Sparekasse og så brugsforeningen. Ja, men det er nok meget, viser noget af Middelfarts DNA. Utrolig mange af de ting, der bliver lavet i Middelfart, det er med flere interessenter, som jeg var inde på før, og så er det jo et fællesskab her.
Så det er ikke usædvanligt. Altså hele rådhusbyggeriet er jo også lavet ud både fra offentlig og privat partnerskab. Så, ja. Så det, er der gode traditioner for. Ja. Kulturen er en lille del af hele udviklingen af havnefronten. At man handler, når vi laver investorer, sådan set, der er det borgmesteren, der har været dygtig til at så få brug for med det ene sted, og så komme ind det andet sted. Eller sådan. Jamen altså, det er jo relationer, der er med til at starte sådan noget. Ja. Men det er jo forretning og fornuft, der driver det til målet. Ja. Men det er jo det er den måde, man... Jeg tror, at det er den måde, I gør det på her, at I ligger langt foran de øvrige kommuner. Jeg tror ikke, der er nogen simpel forklaring på, hvorfor vi har den største vækst. Det er mange forskellige ting, men... Og jeg skal ikke sige, hvordan man skal gøre det i Nyborg eller andre steder, men, men vi i hvert fald, vi tror, vi har fundet en god opskrift ved at inddrage så mange interessenter i det, ikke lave det til rene offentlige projekter. Ja, ja men så kigger jeg videre jo på den erhvervspark, som I har, ikke? Og der kan jeg også se, at der er du også med i, og så er det jo den danske bank, der er med i den. Det er jo det er så nogle år siden, at den blev etableret, og nu er det så nogle andre initiativer, der nok er mere interessante end det initiativ, der var der for 20 år siden. Men det er igen et billede på, at vi prøver jo at få alle med ombord her, som kan have en interesse i det. Jamen, jeg synes, det er fantastisk, at I kan få bankerne til at, og ikke nok med at låne penge, men også at få dem til at gå ind i det. Ja, det tror jeg da godt, man kan andre steder også. Jo. De vil også gerne. De er jo også afhængige, meget afhængige af den vækst, og der kommer ikke, i samfundet. Det er ikke erhvervschefens gode købmandskab, der er sådan noget sker. Jeg tror ikke, det er ikke person på. Vi er virkelig mange, der prøver at gøre det så godt. Godt men det, ja, vi du, er glade jeg for, tror, at du spørger på den måde, men sådan jeg tror, du er meget beskeden. Ja, det er okay. Også være realist, er også en del af det. Ja. Men Vægthus Fyn. Ja. Eller hvad hedder det? Det er Erhvervshus Fyn. Ja. Ja. Det er I også medlem af, jo ikke? Nej, vi er jo så faktisk jyder i den konstellation. Vi er med i det, der hedder Erhvervshus Sydjylland. I er ikke med i Fyn? Nej. Det er alle kommuner undtagen Fyn. Han er så undtagen Middelfart. Jamen, jeg synes i sin tid, at I var sådan set gået med, eller sådan set. Eller? Altså, ja. Nej, altså, der var en konstellation, der hed Væksthus Syddanmark. Den dækker jo hele Syddanmark. Og da man så delte det i to her, i forbindelse med den sidste reform, der kom vi så på den jyske side. Og det hænger jo igen sammen med, at vi arbejdsmarkedsmæssigt tilhører vi trekantområdet. Ja. Så det var naturligt for os at vælge Syddanmark igen. Ja. Når vi vælger Fyn, vi har ikke valgt Fyn fra. Vi er blevet tvunget til det, altså at vælge her. Men på turistområdet er vi jo en del af Fyn, og det, altså det er jo ikke... Der er vi en del af Destination Fyn, så vi er stadig Fyn på. Så jeg fordi at, jeg var jo i Assens, og der sagde hun det, jamen Vildfart, siger, det er erhvervsmæssigt, det er det Jylland, men det er turistmæssigt, så er det Fyn. Ja, men det er jo det, når man skal trække en streg et eller andet sted, så bliver der noget, der er helt logisk. Ja. For i virkeligheden, så er vi jo både fynboer og jyder. Ja. Eller som jeg plejer at sige, vi er den eneste jyske kommune, der ligger på Fyn. Okay. Det er altså, når det er erhverv. Ja, okay. Så det er jo det. Og, men alligevel så lægger jeg mærke til jo, at I har ligesom snakket fra Fredericia med havnen. Den har I afkøbt dem for. De er helt ude af havnen. Ja, så tænker på, at ADP har været her, ligesom i Nyborg og i Fredericia. Ja. Altså Middelfart Havn er jo noget, som vi begynder at udvikle til beboelse i stedet for til andre bynære ting. Ja. Og både fordi det ligger så tæt på vores midtby, men jo også fordi, at altså, det at servicere en havn i dag, det kræver jo noget volume. Ja. Og der er det jo noget bedre at have en meget professionel havn i Fredericia, end at have noget, der visner her på en ret unik, dyr adresse, som vi synes, hvor der kan være. Der kan være byudvikling. Nu jeg spørger det her, jeg kan se, at jeres logo var på nogle af hallerne dernede. Så, Middelfart Kommune har jo købt grunden dernede for 100 millioner, eller faktisk 110, men ja, det er jo for at lave byudvikling. Og så har jeg rejst op 5.000 kvadratmeter. Ja, det er udbud, ikke? Ja, og andet kommer. Men det handler jo om udvikling. Ja. Det handler jo om, at der har været en god tid, hvor vi har kunne have en havn også, en industrihavn i perioder. Ja.
Og nu er det jo også naturligt begrænset, at der er en bro på hver side. Ja. Så det er begrænset for, hvor store fartøjer, der kan komme ind i havnen, hvis det endelig skulle være. Men altså nej, tiden er kommet for at lave en anden slags udvikling på havnen, og det er jo det, udviklingen. Den har jo altid en pris for noget af det, der var i forvejen. Og i stedet for får vi så nu, vi har en af Nordeuropas bedste havne i Fredericia, og så har vi mulighed for at lave byudvikling her i Middelfart. Så ja. Det er da en god løsning. Jamen helt afgjort. Ja. Men det er jo alligevel mange penge jo, at få. Det er jo en investering. Ja. Så det er da noget, der giver et væsentligt højere afkast, der er helt overbevist om. Ja. Så det er jo godt, at kommunen er fremsynet. Ja. I har også en god markedsføring, ikke? Altså når man går ind, og så, hvis man skal etablere sig, så er der priser på jeres grund, ikke? Altså simpelthen mange erhvervschefer, de aner overhovedet ikke, hvad priserne er på deres jord og sådan set. Der er jo, jeg synes, at når jeg ser her, at hvis man vil have en grund i Nørreby eller hvor det er, så koster den 150 kroner kvadratmeter nu til fronten og lidt til baglandet. Og det synes jeg, det er rigtig godt, altså simpelthen, at man kan se, jeg håber da, at det er noget, man gør alle steder og fortæller, hvad tingene koster. Ja, men jeg kan sige, at vi har erfaret med dine kollegaer, at de faktisk ikke ved, hvad erhvervsjord koster i den kommune, de er. Okay. Det synes jeg, det er en mangel vare. Og nu så faktisk de priser, du nævner der, det er jo så inklusive moms. Okay. Det er jo sådan lidt specielt, at det er markedsført som sådan, men det er da meget billigt, er det ikke? Jo, det er konkurrencedygtigt. Det er det. Og det er jo igen det der, når man skal, at erhvervslivet skal kigge, og ikke altså, så jeg synes, det er rigtig godt. Altså, vi skal jo ikke leve af, altså, vi skal også leve af selv grunden, men vi skal endnu mere leve af de arbejdspladser, der kommer på de grunde her. Ja. Så det skal jo være, der skal være en, altså, vi konkurrerer med trækkerneområdet, der ligger vi lidt under dem. Okay. Prismæssigt. Ja. Men kun på prisen, vi synes, vi ligger endnu bedre, så vi har både en billigere pris og en bedre vare. Jamen det jeg kan sige er, at I også er heldige med det, at I har en bro, der ikke koster penge. Ja. Det må vi sige, at Storebæltsbroen, den er jo virkelig en hemsko for erhverv på halvdelen af Fyn i hvert fald, for ikke at sige næsten det hele, men I mærker ikke det så meget jo, fordi I vender jo næsten en anden vej, kan man sige, men altså jeg har jo sammen med Fyns Stiftstidende kørte, jeg startede sådan set med at kritisere det, at man skulle fortsætte med at betale, fordi den er jo for længst, den har for længst indtjent sig selv, ikke? Ja. Og jeg synes, at det er uartigt, at staten tager 1 milliard, ikke? Og nogle borgmester var jo meget glade for, at vi så fik det tredje spor hen over vejen, det var jo igen Storebæltsbroen, der skulle betale det, ikke? Ja. Så. Ja. Og nu ser jeg her, at jeg har været efter Hans Christian Schmidt, som jeg kender, og at da han var trafikminister. Ja, og det, nu tager de her med Kattegatbroen, ikke? Altså, hvad synes du om det, at lave en Kattegatforbindelse? Altså, en Kattegatforbindelse er jo klart noget, der vil komme til at påvirke os, og formodentlig negativt i forhold til væksten her. Så det er jo ikke noget, vi sådan hylder. Man kan sige, sådan nogle større infrastrukturelle ting, det er jo ikke noget, som vi, hverken jeg eller også her i Lille Middelfart, vi skal sådan påberåbe os, at vi har løsningen på, fordi det er nogle store interesser, der er på spil her. Man kan godt se, det omkring Storebælt, det er jo politik, men det er erhvervspolitiske i det. Ja. Det bifælder vi jo ikke, fordi vi synes ikke, der skal være skat og afgifter på noget, som skaber vækst. Nej, det er rigtigt. Og det er jo sådan set det, der er. Og det er vi jo selvfølgelig principielt imod. Og så vi synes jo ikke om, når man laver noget, som hvor erhvervslivet skal betale for at gå på arbejde, så må sige. Det er næsten det, vi snakker om her. Ikke? Og det er da. Så det både selvfølgelig være en gave for Østfyn, men det er også et problem, at den fortsat skal være en pengemaskine. Det synes vi erhvervspolitisk ikke om. Nå, men sådan som jeg har læst det, så er der investorer til Kattegat-forbindelsen. Ja. Og nu har jeg så set, at nu tager de også penge af Storebæltsbroen igen til at lave forprofiteringen, ikke? Ja. Altså det her, det vil jeg sige, det er jo det, det har jeg et politisk system til at have en mening om. Det er jo ikke noget, jeg sådan, eller vi som erhvervsråd her har en holdning til, andet end at
vi har nogle gode politikere, som varetager vores politiske interesser her i Middelfart. Men principielt så er vi selvfølgelig imod alt, hvad der kan bremse vækst. Vi synes jo, at man skal det er jo ganske naturligt. Man skal have penge et andet sted. Men at det er... Men altså, det er... Jeg mener ikke, at den... Jeg sagde i en organisation i sin tid, ikke? Og når jeg havde mødt i København, så sagde de, at Fyn, det er den største restplads for Jylland. Ja, altså, simpelthen, ja. Og det er, kan vi sige, det er det ved at blive noget af, ikke? Altså simpelthen, det er... Altså, vi kan se, at Nyborg har jo slet ikke nogen vækst, ikke? Altså, og det er... den har jo virkelig... Broen har virkelig skadet Nyborg, ikke? Altså simpelthen, og det... Men altså, det er noget helt andet jo, det... Jeg synes ikke, at vi skal have afgifter på noget, som er hvad kan man sige, vilkår for erhvervslivet. I hvert fald så lidt som muligt. Ja. Væksten, den skal vi virkelig værne om. Ja. Og mobilitet, det handler jo om, i høj grad om arbejdskraft. Ja. Specielt også for vores virksomhed Middelfart. Ja. At der er en mobilitet. Så det tredje spor... er vi rigtig, rigtig glade for, at det kommer over Fyn. Ja. Og vi ser frem til, at det også kommer hele vejen til Aarhus, så vi får, så virksomheden her får mulighed for at tiltrække den nødvendige arbejdskraft. For det er vores udfordring, når vi har haft rigtig meget vækst igennem mange år, og vi har også haft en høj befolkningstilvækst, men det matcher ikke overhovedet ikke hinanden. Altså, vi skulle have haft endnu større befolkningstilvækst for at imødegå den enorme vækst, vi har haft på arbejdsmarkedet. Faktisk var det sådan, at i oktober 2019, der vil jeg påstå, at vi slog Danmarks rekord i jobvækst, hvor vi havde en jobvækst på 8,2% på et år i den private sektor. Og det er helt vildt meget. Så er vi så løbet ind i coronaen her, og den har lige lavet noget benspænd. Men jeg er ret sikker på, at det kommer vi tilbage til igen at have de her høje vækstrater her. Så, jamen, jeg synes, at når vi ser, at I har en tilvækst på folk, der bosætter sig, det er 309, ikke? Altså, det er jo sådan, at alle de andre fysiske kommuner, de sidder og kigger jo, ikke? Altså simpelthen jo. Det er jo, at når I er så dygtige erhvervsmæssigt, så trækker det jo også det alt det andet med jo. Det er, de hænger jo sammen, det der, ikke? Altså simpelthen. Ja, så vil sige, nu har jeg jo, som nævnt, været mange år i gamet her, og for... nu har jeg også været, før jeg var erhvervschef her, også for nogle år tilbage, været erhvervschef over i de jyske. Ja. Og dengang der handlede det jo meget om, at hvis du får tiltrukket nogle virksomheder, så kommer borgerne bagefter. Ja. Nu er det næsten den omvendte. Ja. Ja. Nu er det næsten den omvendte jo. Ja. Fordi virksomheder, eller borgere i dag, de er ikke nær så, de er mere mobile, altså arbejdskraften er mere mobil, end for år tilbage. Ja. Og vi er heller ikke nær så kritiske om det her med, at måske skulle skifte der et job eller lignende. Så nu bosætter man sig, hvor det er, man gerne bor med sin familie. Ja. Og så må man så pendle ud fra det. Ja. Så derfor så er det jo faktisk noget, man kan sige, er en rigtig god erhvervspolitik i dag. Det er en god bosætningspolitik. Ja. Det handler ikke kun om prisen på erhvervsjord. Det handler i høj grad om tilgængeligheden af arbejdskraft. Ja. Og det er jo der, vi er privilegeret ved at have motorveje i stort set alle retninger. Ja. Men det, der også gør jo, det er, at det er også dem, der bosætter sig i Middelfart, ikke? Altså, det er oplevelser, og det har I også været knald gode til, jo, ikke? Altså, ja. I har jo en havnfront dernede nu, ikke? Altså, den er jo flot, det må vi sige. Det virker jo, som om man kører ud i Avøret eller sådan et sted i København, ikke? Altså, det er positivt at rose dig, men altså, jeg synes virkelig, at det er rigtig godt, ikke? Det er ikke altså, kun mig eller her eller noget. Der er rigtig mange gode kræfter. Igen er det også, det er både privat og offentligt, men hele havnefonden er jo udviklet fra en langsigtet strategi. Ja. Og det er jo nogle planer, der ligger langt tilbage, og nogle, man hele tiden udbygger på. Men nu kan du se, parkeringshuset dernede er jo også et offentligt-privat samarbejde. Ja. Men altså, hele havnefonden, det er jo, vi har fået en gave fra naturen ved at have så smukt et område med de to broer og vandet og alt det der, ikke? Og det er rigtig positivt, at vi nu får byen til at komme tættere på det vand, for i gamle dage, eller for år tilbage, havde vi jo en lidt mere død havnefront, jo. Ja. Og det er jo den udvikling, vi ser rigtig mange byer, hvor meget det giver, at vi får vandet med ind. Jeg lagde mærke til jo, at I har noget, som
mange kommuner kunne lære i hans strategiplan, der starter i 2008 og slutter i 2021, ikke? Altså simpelthen. Ja. Altså kommuneplanerne i hvert fald har man jo så i alle kommuner jo, men ja, de lå jo typisk over den periode jo, ja, bliver så revideret. Og det er jo klart, jeg var inde og bladet i den, jo, ikke? Ja. Altså, og det synes jeg, det er, at det er fantastisk godt, at man har sådan en strategi, man kører, ikke? Altså simpelthen, og det, men altså, det har jo gjort, at I har forstået det, og det kan vi, det, når jeg tænker på, at I er faktisk, vi kan se jeres prognose på tilflytter, hvordan I ser, at I 30, der skal I være 42.000 eller sådan noget, ja, en, ikke? Ja. Og det er visioner, det skaber også vækst jo, altså simpelthen ved, at man laver, ja, sådan nogle ting der. Ja. Og, men at nu vil jeg så gå over i lidt andet, vi skal jo også snakke om, hvad der er her i byen. Jeg kom til at sige, at i min fortid, eller min yngre tid, der var der jo bycentrum. Ja. Og det er så blevet overtaget af ja, et firma i København, ikke? Altså, jo, men det tror jeg stadigvæk, det altid har været. Altså, det har stadigvæk haft en afdeling i København jo. Ja. Det har skiftet navn til huset. Ja, og det, ja, det kan jeg godt sige, at, ja, at det er lidt sjovt, fordi bycentrum, det er noget, alle kender. Ja. Og så laver de om til huset, ikke? Altså, ja, men det er jo, ja. Det er jo, det kan du jo selvfølgelig ikke gøre noget ved, men... Men det er jo et spørgsmål om, så nu er vi jo begge to blevet gråhøjet, men altså næste generation, de kender det kun som huset. Så det er jo også et spørgsmål om at have det noget, så det er jo det, der er lagt en markedsføringsstrategi på jo. Ja. Så ja, altså, jeg synes da, jeg har lært at kalde det huset, men jeg ved da godt, hvad folk snakker om, når de siger byggecentrum. Jamen jeg kan godt sige, at jeg søgte lige det der, så tænkte jeg, huset, ikke? Ja. Altså det var, ja, ja, ikke altså... Ja. I sin tid, da jeg kom det, der var I det bygcentrum, ja, og sådan der. Jeg har også kommet mig. Men det er, jo en god, altså det er jo en god mulighed for os og for at blande os og fremvise noget omkring klimavenlige byggerier og sådan noget. Så ja, det er jo også en gave, vi har det her i kommunen. Ja, I har mange gode virksomheder. Det, ja, det må vi sige. Der, ja. Og jeg tænker på, at jeg kørte en tur her sidste sommer før corona, der kom jeg ned i Gamborg også, og så slottet den ene, ja, og så kan jeg sige, at det er jo kæres kone, der ejer, det kan jeg se jo, altså, men ja, det er de ikke solgt nu her jo, selvom han... Nej, det er vist været til salg, ikke? Ja. Nej. Ja. Nej, det er vel ikke sat til salg, eller? Ja, det vil jeg sgu ikke, jeg synes, at det var en overgang. Men det er jo utroligt flot, jo, ikke? Altså, ja, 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 altså, det er jo smukt, der er simpelthen mange om... Vi har en smuk kystlinje hele vejen rundt, ja, som du ser helt nede på Gamborg og, ja, op omkring Hindsgavl og, ja, og nordpå, omkring Stig. Så har og... I jo også, altså jeg beundrer jer sådan set, så har I den gamle bro der, så laver I lige pludselig bridgewalking, ja, altså, og det er jo, ja, også blevet en kæmpe attraktion. Jo, jo, og igen et eksempel på offentlig-privat, altså det var en idé, der kom fra en privatmand, hvor kommunen var god til at gribe den, ja, og af dem, der har lavet og skal æren for, at det er blevet kommet op at stå. Så super initiativ. Og rock under broen og sådan set, I markerer jer utrolig godt, det må jeg sige, ja, det gør I. Jamen altså, det, som sagt, så har vi været inde i noget, i masser af medvind her, og ja, det håber jeg, at vi er på. Vi kan være fortsat. Vi er så bevidste om, at vi skal blive ved med at udvikle sig, og så der kommer jo hele tiden initiativer, ja, blandt andet fra huset her, som vi sidder, ja, i, og jeg ved, at du skal snakke med min kollega her om lidt fra turismen. Ja. Og vi prøver jo på at lave, og det er jo den udfordring, der er her med coronaen, at prøve at, og alt det online-handel, der er kommet, og stadigvæk, ja, at lave en midtby, hvor der er noget efterspørgsel på detailhandelsbutikker. Ja. Det er afgørende for vores område her. Vi har en købstad, altså vi har en by, vi har et, ja, centrum. Sted, hvor der kommer bar og restauranter, og du kan gå ned og handle og købe, ja, tøj og så videre. Det fællesskab, det giver at have sådan et bymiljø der, det er utroligt afgørende for at have for identiteten. Det jeg hæfter mig ved også, det er jo, fordi jeg tror ikke på, det er tilfældigt, men når jeg kommer kørende motorvejen og skal til Jylland, ikke, altså, så ser jeg virksomheder, de kommer derud, ikke, så er der nogen med skæve tage og sådan, ja, set der, ikke, ja, altså, og når man kommer ned omkring
havnen, ikke? Altså, så ser vi Milfra Sparkasse, det er ja. Jo også... Ja, nogle flotte byggerier. Ja, og så Rødhuset, det er jo... Jeg var over så se det her, jeg ja. Besøgte en gammel borgmester, ikke? Ja. Altså, simpelthen, det er jo arkitektonisk, jo. Det ja, og bæredygtigt, ikke mindst. Ja. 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 Det er fantastisk, synes jeg. Ja, det er... Ja. Og så har I jo nogle virksomheder, jeg tænker på, at sådan en som T. Hansen, ikke? Altså, det er jo... Han har jo udvist kolossalt derude, jo, altså ja, simpelthen. Ja, ja og jo, jeg udvider hele landet jo, altså ja. Med masser af butikker. Det er jo en typisk iværksætter jo, kan vi godt sige. Det må man sige ja til. Ja, ja. Det er en rigtig god iværksætter, ja, og ja, sådan. Ja, undskyld. Jeg har jo mange ja. Iværksætter. Ja, ja, faktisk har vi, i øjeblikket ligger vi på andenpladsen omkring antallet af iværksættere. Ja. Og nu er der meget sådan lige med, hvordan man opgør det her. Og det offentlige Danmark har lidt gamle statistikker. Ja. Men stort set alle de statistikker, vi får ind fra forskellige sider, de indikerer, altså vi kan se en tydelig vækst i antallet af nye selskaber. Ja. Det er jo så ikke alle der iværksættere der. Men her i huset, der servicerer vi iværksættere. Ja. Og der kan vi også se en tydelig vækst. Ja. Og det er vi utrolig glade for. Det er jo et tegn på, at frøene. Altså, ja. Der bliver sået nogle frø, og vi ja. Kan høste så... om nogle år. Ja. Fordi der er, altså, nu er det sådan, jeg tror, det var en lidt ældre analyse, men der i løbet af efter 5 år, der var 12% af de private arbejdspladser, altså det, undskyld, 12% af arbejdspladserne, det var virksomheder, der var under 5 år gamle. Ja. Det er et ret stærkt tal. Altså, det kan godt være, at de starter som en eller to mand, men de er altså i stand til at lave noget. Jamen altså, det er jo, at det er jo en af de ting, at Asger Aamund, som jeg også kender, ikke? Altså ja. Simpelthen, han siger jo, at det er vigtigt med iværksætter, ikke? Og, jamen, og det jeg er synes, jo... selv i de år her er det vigtigt, ja. Fordi coronaen den er med til at sætte en ny adfærd, ja. Og man har, og når der kommer ny adfærd hos vores forbrugere og kunder, så er der også plads til nye virksomheder. Ja. Samtidig med, er der også en yde efterspørgsel, der kommer rigtig mange penge ud. Vi er blevet likvide, ja. Mange af os danskere, vi skal ud og bruge pengene på noget forhåbentlig, ja. Og med til at skabe noget endnu mere vækst. Ja. Så men, de virksomheder, der starter i dag, de starter jo på, jamen selvfølgelig er der noget, der hedder corona, ja. Og selvfølgelig er der noget, der hedder online handel. Ja. Så det har du med i din forretningsmodel. Og så viser det jo sig, at om 20-25 år, så er det jo dem, der har, ja. Der er de store, ja. Det stærke, ikke? Ja. De fleste virksomheder har jo en udfordring der med at typisk efter en 25-30 år og, ja. Og enten så skal du helst være blevet meget stor, eller så er din andel blevet forsvindende måske. Og det er jo det er godt, virkelig godt at have nogle iværksættere. Ja. Det er vi meget glade for. Ja. Det, så, altså det gør vi alt for, så der kan komme nogle flere. Jeg kan sige, og det gør jo også, at der, med den erhvervspolitik, I har med grundpriser og sådan nogle ting der, fordi at da man fik kommunesammenlægningen, så var det ligesom, at der var nogle af de gamle kommuner, der sådan synet hen, ikke? Altså simpelthen, nu vil jeg ikke nævne nogen, men jeg kan godt nævne nogle byer, hvor der så ikke er sket udvikling af sådan set. Det er ikke Middelfart, vel? Nej, og det er sådan set Rostad for, fordi at vi kan se, at Nørre Åby og det der jo, at der er jo gang i den derude, jo, det er altså simpelthen. Så det... Og det er faktisk et utroligt... vækstområdet, der tror jeg, bliver et af de stærkeste vækstområder i kommunen. Det er jo så, fordi vi får, altså du har, når du etablerer dig med din virksomhed i Nørreby, så har du utroligt kort til en motorvej. Det ja. Ligger utroligt tæt på. Ja. Og det ligger også utroligt synligt. Så vi har rigtig mange gode forespørgseler på at købe erhvervsjord derude. Så det tror jeg, nu er det også, det er måske også mærkeligt, når man er fynsk, eller kender det fynsk, så siger man, at Åby Middelfart. Ja, altså, der er jo 5-6 minutter imellem. Ja. Så hvis du tager til en københavner, det skulle være... Jeg tror snart, du når derude. jeg mener bare, at det er jo en af samme, ikke? Ja. Altså, og i virkeligheden, så handler det om, at du skal tiltrække arbejdskraften, så er det jo tid. Hvor lang tid når tager det? Når jeg ser det, så kan vi jo se, at I bygger jo et helt andet vej ude jo ja. Erhvervsmæssigt, ja. Når vi kører på motorvejen, ikke? Altså, det er jo. Tæt. Og jeg er næsten ved at udbygge faktisk i erhvervsområdet. Ja. Så
der skal vi til at kigge på, hvordan vi får det udviklet. Men du nævnte, var I ved at lave et erhvervs- eller et værksætterhus, eller hvad var det? Ja. Kom vi lidt fra det? Synes jeg, at vi skal fortælle lidt om, hvad du laver Det er en privat band, som jeg har haft en dialog med igennem sidste års tid, som det er jo så den tidligere ejer af FKS Slamsum, som vi kender her på Fyn jo. Ja. Altså så også som fynsk kloakservice i sin tid, ikke? Varm Knudsen, som, som har et hjerte for iværksætteri. Og han har nærmest indhentet foræret os et iværksætterhus her i Middelfart. Og det er jo en kæmpe gave, og det får vi centralt heroppe ved banegården. Og derfor kommer det også til at bære navnet platform, The Platform, altså ligesom en, både en platform for at skabe en virksomhed, at afsætte for det, og så fordi det ligger jo tæt på jernbanen. Og der får vi så mulighed for at huse over 100 virksomheder eller nye virksomheder. Så det er, altså det er helt fantastisk, og det blev offentliggjort her for 14 dage siden, og vi håber på, at det står færdigt om et års tid. Ja. Så det er virkelig god nyhed. Ja. Det må være sjovt at være erhvervschef i sådan en kommune her. Du kan næsten aldrig nå så få hænderne ned. Jo. Nej, det kan man godt sige. Men så vi er mange, der har svært ved at få hænderne ned. Vi har da benene på jorden her, selvfølgelig har vi det. Ja. Du kommer jo fra det jyske. Jo. Ja, jeg er vestjyde, så der skal mere til end det. Jeg kender også men man kan sige igen, hvor der er mange iværksætterhuse, som er næsten udelukkende offentligt finansieret. Ja. Så det her rent privat. Ja. Og fordelen er jo, at for det første er det jo ikke noget, der så går i karambolæse med kommunalfuldmagten, for det kan man jo sige, at det reelt gør, hvis du bliver offentlig udlejer af kontorlokaler. Det er ikke helt inden for kommunalfuldmagten, sådan regler i hvert fald. Og så er det jo, men det er jo selvfølgelig godt, at en kommune understøtter sådan en udvikling, det er jeg med på. Men det er bare, når det nu er en privat mand, så gør det jo, at vi hele tiden kan tilpasse det markeds efterspørgsel. Ja. Det, altså, fordi det politiske system jo arbejder langsommere, så vi kan jo hurtigt gøre ting, og vi skal ikke være, vi ikke. Så vi forventer os virkelig meget af det her. Vi tror, det bliver en stor gave til iværksætteriet i Middelfart. Har du andre i hjernen, som vi skal høre om? Altså, vi har nogle rigtig interessante forespørgseler på nogle store virksomheder, som gerne vil ud og ligge ud i motorvejen. Jo. Ja. Og det er jo noget, der kan, det er noget, der, det er jo nogle forhandlinger, der godt kan tage tid. Ja. Det er jo kommunen, der forhandler. Det er jo mange gange virksomheder, der starter med at være få kontakt til mig, og så sørger jeg for, at de kommer rigtigt videre. Ja, du er ikke lønnet af kommunen, eller hvad? Er du ansat af kommunen? Nej, vi er, altså Middelfart Erhvervsråd er en forening af virksomheder. Ja. Og vi har små 400 medlemmer, og et af medlemmerne, det er Middelfart Kommune. Ja. De har et lidt højere kontingent, end de andre medlemmer, de har. Og det er vi glade ved. Så det er jo også igen et billede på, at vi er fælles om tingene her. Ja. Jeg synes, at det der, fordi nu var jeg oppe og så interviewede Per Olsen, og han er jo også selvstændig, kan vi sige, erhvervschef. Ja. Ja. Og det, jeg tror, det er rigtig godt, fordi jeg tror på erhvervsvirksomhederne, de. Jeg ved det fra i sin tid, at lave investeringer for ATP ikke, i nogle år, ikke? Og så blandt andet Vejle Transportcenter og sådan noget. Ja. Men det er i fortid for mig, men altså, der jeg siger, det er, at dem, der kom der, de satte pris på, at de kunne møde erhvervschefen. Ja. Fordi tilbage i vores tofs gamle dage. Ja, eller, fordi ja. De sagde, kommer vi op til en borgmester, så står det i avisen næsten, at vi har været der, ikke? Altså simpelthen. Ej, jeg forstår godt, hvad du prøver at sige, men sådan er det i hvert fald ikke her. Nej. Der kan du godt få en arbejde. Nej, det er det ikke, fordi jeg er enig med det, du siger, at altså, det er også det, vi kan mærke. Altså, vi skal jo helst være så tæt på virksomhederne som overhovedet muligt. Ja. Og den afstand, der så måtte være til kommunen, den må jeg altså klare. Ja, den behind the scenes, som jeg siger. Det er nemlig rigtigt. For virksomhederne, vi skal være der, hvor de er. Ja. Vi skal ikke til at opdrage dem på, hvordan man nu skal komme i kontakt med en kommune. Det er også, altså, men man kan sige,
Med hensyn til at lave forhandlinger og så videre, det er der er fuldt fortroligt om, hvis man snakker med vores borgmester Johannes Lundsfrød og, ja. og formodentlig også kommunaldirektøren. Det foregår absolut. Det er nok noget, der lægger fortiden til, at det var sådan der. Men det, jeg har i hvert fald ikke nogen eksempler herfra. Jeg er helt sikker på, at der kommer nogen her fra Middelfart, og man ikke kan holde tæt. Men altså, man kan sige, for os som forening, det her med, at vi er så tæt på virksomheden som muligt, det er vigtigt for vores medlemmer, at vi er på deres hold. For der er jo egentlig imellem nogle interessekonflikter imellem det offentlige og private. Ja. Og det skal også håndteres. Det kan være myndighedsbehandling eller anden. Eller, og det er jo der, vi ligesom har vores berettigelse. Det er at prøve at udfylde det her rum. Ja. Så det fylder mindst muligt, både for kommunen, men ikke mindst for virksomheden. Ja. Det er dejligt at høre, og det er også sjovere. Jeg kommer til at tænke på, at du har også noget, som de andre ikke har. Det er, at du har i de der, der har du, at du servicerer folk til at kan søge penge i Bryssel, ikke? Altså simpelthen. Ja. Og det synes jeg, det kan man selvfølgelig måske i alle kommuner, men I har et decideret, hvor I siger, jamen altså, her kan I, vi kan hjælpe jer med at få nogle penge hertil. Det er jo ikke, men nu sidder vi jo i huset her i Nygade 2, og det er jo ikke kun os, fra erhvervscenteret, der bor her. Vi sidder og bruger bygningen Middelfart, som er en paraplyorganisation for erhvervsrådet og for Middelfart Handel og for Visit Middelfart. Ja. Og det er jo, det du snakker om her, det er jo noget, der foregår i det samarbejde, der ligger. Ja. Det er, at vi som tilbyder alle vores medlemmer og alle virksomheder i Middelfart hjælp og sparring til både alt fra projektansøgninger til andre ting, de vil udvikle på. Ja. Og nu hører du jo noget fra min gode kollega Majbrit her omkring, hvad Visit de skal... Hvad der de kan tilbyde, hvad de kan arbejde med. Så meget af det, vi kommer til at udbyde fremadrettet, det er jo det er noget, der er i det fællesskab, vi er her, hvor vi er her i huset, hvor vi bliver til 16 medarbejdere, som jo kan hjælpe med rigtig mange ting. Ja, det er en god ting jo, fordi og lige for at sige igen, det er jo noget, der igen er lavet ud fra et stærkt samarbejde mellem det private og Middelfart Kommune og byrådet. Så det er nok Middelfart DNA'et, det er det her, det er samarbejde på tværs, og at man, jeg synes, jeg skal ikke pege fingre af nogen, men man skal ikke vente på at pege fingre af sin kommune og sige, hvorfor gør I ikke dit, hvorfor gør I ikke dat. Det er noget med at prøve at tage initiativ og så at være fælles om det. Ja. Og vi har virkelig mange gode virksomheder her, som er gode til at støtte op om det her. Ja. Det er der ingen tvivl om. Og det er altså det, der skaber udvikling. Det er, at man er fælles om de her ting. Mange bække små gør de store år. Det kan man også sige. Og så tålmodighed. Jeg synes jo også, at vi har... Det er jo en udvikling, der har været over lang tid. Mange af de ting, der kommer fremadrettet, er noget, der er planlagt for at starte med planlægget for længe siden. Ikke? Så, men altså igen... vi er utrolig glade for, hvor vi er nået til i Middelfart, og vi glæder os til... Det, der kommer, som vi også ser, er vækst. Det vi kigger ind i, det er vækst. Jeg kan se, du har et dejligt smil, når du siger tingene. Så jeg vil afslutte med at sige tak for det, at vi måtte interviewe dig. Yes. Og jeg håber, vi må komme tilbage til dig. Ja. Kan vi måske hjælpe dig med at... Med alle de roser, I kommer med, så er I altid velkommen. Men tak for i dag. Ja, velbekomme.